Hej YouTube, i dag der vil jeg lave en, eller jeg har skulle spille på den i et stykke tid, men jeg vil optage i dag. Det er en Minecraft Let's Play, hvor vi bare, vi spiller bare og chiller og sådan noget. Det er sgu fint nok. Hvad så der YouTube? Ja, jeg er sgu nok, jeg er Holm Gaming og Banks Gaming, Banks Adventure Gaming med i dag. Så lad os sgu bare. Det er dejligt. Ja, men jeg starter lige med at fikse det her lort her, som Andreas. Ej, hvad gæst. Det er sgu ikke Andreas, det er sgu mig selv. Det er sgu fint. Ej, jeg tror sgu lige, jeg fikser sgu lige det her. Ja, det er sgu lige mit hus. Jeg skulle spille en masse off-cam siden sidst. Og Madsen, han har sgu også fået et lille hus. Jeg har ikke engang fået et hus endnu. Han har fået det, man kalder en skitse. Han er en skizofren. En skizofren? Ja, det gør det. Det er en big dick. It's my cock. Men altså, først ikke også, så skal du bare sige, stikke den i hoved. Skal jeg med noget af mine? Ja, skal har du overhovedet mine? Nå, du lærte jo mine her sidste gang, kan jeg huske. Jeg skal da, man. Hvad fanden skal jeg lige her? Det ser jo pisse dumt ud. Jo, det er dit hus. Nå. Du skal fandme, at jeg har fået Okay, Andreas, hvad fanden laver du i mit hus? Jeg er på din grund. Hvad fanden er det lige, du har gang? Ja, stjæler dit weed. Andreas, det skal du altså ikke. Du skal fandme ikke pille mine ting. Jeg skulle faktisk lige til høsten, så nu går du fandme væk. Stik i den der hoved. Stik i den der hoved. Fuck af med dig, man. Prøv lige at give mig det. Når du har stået det godt, så giver du mig lidt af her. Jo. Skal jeg sgu nok. Ja, giv mig det. Det hele. Sådan. Altså, det er nogle sheets. Andreas, han er så min nuværende far. Giv mig lige nogle shit ting, far. Åh, nu kan jeg bare lade mega high home. Hold da kæft, jeg har meget med. Åh, det her, det skal jeg sgu da bruge på min køer, så kan det knep. Fuck. Det er sgu sådan, vi får mad her i YouTube. Vi ser bare stikke i din hoved, så får vi nogle køer til at fuck her running pussy. De skal knep, og de skal knep. De skal knep. Jeg giver dem alle sammen der. Så knepper de alle. Nogle sticks. Stik i den. Oh, big fail. Nå, men jeg skal i hvert fald lige have fikset det her, når jeg lige laver noget mere. Tag lige min sticks, man. Tag lige dine sticks, man. Those sticks, though. Okay, jeg tror sgu bare, at jeg skal nok lige fjerne her. Skal have en masse jord. Eller det bjerg her, der er her ved siden af, og det står fandme vejen, man. Fuck af, din zombie. Nej, fuck. Er du ved at dø, Andreas? Måske skal jeg ikke rende over med diamanthjul, så what the fuck? Og så er ikke noget udstyr på, det er fandme dumt. Ja, mit udstyr, det gik sgu lige i stykker. Ja. Det er fandme værd i lang tid. Har du bare iron udstyr? Eller var det diamond? Nå, men skal jeg lave noget iron. Nej. Det er sgu den billige løsning. Ja, så stik i den der hul. Hvor fanden er I henne? Jeg er min base, jeg skal lige fikse det her. Jeg er lige under jorden her, fordi jeg har fundet dirt. Jeg ved sgu ikke lige, om jeg bare skal. Det har jeg brugt alt til at lave den der kofarm med. Så har jeg også bare smidt det væk, fordi jeg ikke vidste, hvad jeg skulle bygge det. Det var nok lidt dumt. Nå, hvor fanden skulle jeg have en farm hen? Kommer lige op til dig, Nivner. Og jeg har faktisk lige fået en mega god idé. But, jeg prøver lige at se, om det virker. Jo. Nå, men jeg skulle lige op. Måske skal min far være op på mit tag. Ej, det er for dumt. Ej, jeg kan sgu lige lave den ved siden af mit hus. Der er måske en den her dal her. Jeg laver sgu bare den her dal. Okay, hvem fanden har lige været over smadret min trap? Hvem der, Andreas? Jeg skulle ikke smadret noget af din trap. Ah, der er en creeper. I er sgu sikker. Var det? Ja, der var det. Jo, det er ja, det vil jeg også have sagt. Om du. Nå, det var eller bang, ja. Kæft, der er sket et kæmpe eksplosion. Eller bang, gå nu væk, du står med en visible. Hvad fanden er det, der bruger kreativ herovre, mand? Eller bang, du står fandme med en visible. Jeg så dig godt, mand. Du står lige foran mig. Det er stadig en creeper, der er spurgt. Ja, en creeper med en visible. Kom nu, fuck op. Fuck, du er kreativ, mand. Jeg så det så lige foran mig. Jeg skal fandme have filmet det der, så du kunne se det ikke med mig. Hvor fanden er du så henne? Jeg er Volper. Hvorhenne?
Han står lige her, men han er her. Han er der. Han er søs. Gå nu væk, mand. Jeg filmer. Det er det, skulle I se. Han er for kreativ, mand. Den hænger. Det er nok også ham, der laver eksplosionen derovre. Hallo, kick ham, mand. Kick ham i 10 minutter, indtil jeg fandt mig. Åh, shit, mand. Jeg kan sgu da ikke kick, når jeg filmer. Ja, det skal jeg skal ikke på kreativ. Jeg skal bare bygge den her. Ja, så prøv at komme. Jeg skal lige slå dig. Hvordan har du fået potions? Hvorfor? Bare lige sådan... Det er sgu da lavet. Hvordan laver man så en? Du ved ikke engang, hvad man skal bruge af. Det er sådan en game mode. Jo, sgu da. Jeg har aften, du kan se det her. Nu siger jeg det bare. En ting, men du ved så ikke, hvordan man laver pots. Jo, du skal bruge den der... Hvad fanden hedder den? Ja, hvad hedder den, hva'? Ja, jeg slår mit hus. Ja. Det, den tager vi lige bagefter. Vi tager den efter skole, gør vi. Altså, der er stadig ikke meget, der ødelagde din trappe. Ja, det var det da i hvert fald. Så skal der ikke en skid. Oh my, jeg skal fucking filme det der. Jeg skal filme det der shit. Ja, du sidder fandme bare her, ikke, mand. Der er sgu nogen her, der spiller det seriøst. Du har sat en creeper, mand. Jeg har fandme ikke sat en creeper. Han stod sgu da med en visible, der smadrede det, mens jeg stod og byggede, mand. Det stik it in the hole. Dengang jeg sad over ved, hvad det hedder, bjerget, der var mit, jeg er gang med at bygge mit hus nu. Du er opdaget. Så tog jeg en invisible, og så gik jeg over til jer. Ja, og så kom der en creep. Og så kom der en creeper. Ja, jeg så godt, du stod lige foran mig. Jeg kunne bare sætte dig invisible. Ja, creeperne går jo ikke efter folk med kreativ. Nej, men det gik efter Oliver. Ja. Kæft, jeg så godt, jeg så det godt. Du stod med en visible lige bag mig, mand. Jeg klikkede F5, og jeg så godt, hvad der skete. En creeper, den kan ikke smadre en blok, imens den ikke er der. Det kan egentlig Banks Adventure okay. Game. Oh shit, man. You got a big plop. Du er opdaget, du. Jeg er på godt stille morgen, og jeg kan ikke klare presset længere. You can't take the pressure anymore. Skorstræk kill. Hvad er det, du laver? Jeg har slået mig selv ihjel nu. Flash kill? Nej. Nej, jeg hopper selv ned. Jeg skal ikke klare det længere. Okay. Jeg fandt sgu da lige kul. Det var dejligt. Jeg ved sgu ikke, hvor jeg er henne nu. Jeg ved heller ikke. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Hvor må du tjekke? Gik jeg til højre eller venstre? Det ved jeg sgu ikke. Jeg gik til... 1000 blokke, 2000 blokke væk. Jeg gik ikke til højre eller venstre. Jeg gik sgu ned. Gik lige ud. Jeg hoppede op i luften. Det skal... Hallo, du må ikke se, for du skal selv finde det, Bang. Jo. Og min iron pick, den går snart i stykker. Shit, man. Jeg mener faktisk stadigvæk, at jeg har 3 diamanter tilbage, det håber jeg. Jeg har sgu 12. Bare låne. Låne nogen. Okay. Ej, det må du ikke. Okay. Bare dem tilbage. Vi må have nyt. Stick it in the hole. Hvad koordinatet har I, eller hvad fanden hedder det? Har du en spand vand? 9.000 millioner og 9.000 millioner. Koordinater 1.930 x og z, det er minus 1.000. Eller hvor trykker man hen, hvor man kan se det? F3. 3. Sjovt, jeg så bare teleportere. Ja, det er også meget nemmere. Men så snyder jeg. Ej, vi har... Det er ikke snyd. Jeg har sgu da også TP'et i mange minutter. Jamen det er grund på det her, den eneste grund til, at Bang han TP'er, det er fordi han er ny på server, så han har ikke lige fået sat en seng og sørget for, at hans home der... Ja, fordi han er bøse. Altså lige sat med TP'et. Han er sgu til med home næste gang, han kommer også. Ja, Bang. Hvad? Er det ikke noget med, du tager langhåret med? Hvad? Er du ikke til langhåret med? Nej. Det stod sgu i avisen. Ja, avisen. Der stod den nye YouTube-kanal, Bangs Adventure Gaming, han er bøsse... Adventur. Og så kommenterede jeg, ja, det passer. For helvede, mand. Are you retarded? Det er den der bugget sandblok. Prøv lige at se det her, Andreas. For fanden. Det er jo et smukt sted. Fuld af ting. Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal have. Fuld jeg af tror, jeg rykker min kofarm her på tidspunkt. Ja. Men det vil jeg sgu ikke i dag. Fordi i dag, der har jeg ikke... Det TP'er mig, ligesom du gjorde sidste gang. Kan jeg fandme ikke finde noget af det? Bare skriv skorstræk TP'er. Jo, fandme jeg har noget jord. Nikolaj Bang. Så. Nikolaj Bang Barsen. Men du må sgu ikke TP. Ej, du er dumme hacker. Jeg går ud og finder noget træ til mig selv. Nej, for helvede, mand. Hvorfor er det så bare hul i jorden hernede? Fordi du er der. Fordi det er en fælde til dig, mand. Jeg har faktisk lige begyndt at fikse det, inden du kom. Ja, ja. Andreas, der er nede og kom over det hele. Åh, fuck. Ej, jeg har sgu fået armor på. Lige meget nyt.
Oh, han er ikke ordentligt kreativ, vel? Han er ikke ordentligt kreativ. Nej, jeg kommer lige igen. I skal altså ikke tage, at vi har en hacker, han. Han hacker fandme hver dag. Han er født til at hack. Kreativ, det skulle da ikke hacke, det her. Ej, men du filmer. Hvor fanden blev min spand af? Det gider jeg ikke. Den skal stikkes i det hul. Skal du ikke tage at lave et hus, mand? Her. Hva? Du kan lige låne den her nye diamond axe, jeg lige har lavet. Der sker en bug. Jeg kan ikke, når jeg holder min venstre musikknap i bund, så hvad der, så slår den kun én gang. Hun skal stikkes i det hul. Hvad fanden er det, der har sat fucking meget jord her, mand? Er han retarderet, han skriver? Hvordan ændrer jeg det? Hvad? Altså, når jeg slår én gang også. Altså, når jeg holder venstre musikknap i bund, så slår jeg kun én gang. Åh, det ved jeg sgu ikke. Det må nok være en makro, du har inde. For helvede. Hvad fanden så er det fra? Ja. Controls. Hvad fanden laver du? Hvorfor ødelægger du min farm? Er det din farm? Ja. Okay. Byg den igen, jeg spurgte, hvem fanden har sat det, så er der fandme ikke nogen erfaring. Du er, jeg skal også have mit vand, du har taget. Den ligger fandme et mærkeligt sted, Andreas. Oh shit, jeg har fandme vand for din farm, hvis du kender den her. Ja, der er sgu da vand. Der var kun én vand. Der var ikke ja, mere. Ja, og den har du smadret. Nej, jeg har sgu da ikke. Ja, jeg er lige kommet med den der. Fuck, min Minecraft er så underlyde nu, mand. Jeg har sgu da ikke råd til at lave en spand, mand. Jeg har sgu da ikke. Hvor fanden har du så fået det vand der? Det kom sgu da. Det var der sgu. Der var sgu da en sø der. Ej, ja. Det er sgu da rigtigt. Jeg har sgu da video på, at der ikke var det. Yes. Ligger sgu da på YouTube, mand. Ja, der er bare, du skal fandme ikke hoppe med min far. Skal jeg lave en spand eller hvad? Du kan læse mine tanker, mand. Det er sgu da bare normalt viden, mand. Det er sgu da kun derfor, at banken er i for at bruge her. Hvad er det mange, der skulle stadigvæk at sætte ja, på? Så slap af, mand. Du tog ret det, men du var jeg lige, mand. Fanden ved du, mand? Ja, lige, prøv at se. Jeg skal nok fikse til din retarderede ab, mand. Du har 3 sekunder, mand. Ja, i en... Hvordan kan jeg gå på 3, når jeg har 7.000? Fuck, vi er Minecraft til sundhed. I skal sgu ikke tage ham der, ham gaming, og han kan godt være lidt flabby. Han kan godt være lidt flapset. Flapset. Han har sgu nogen. You know what I mean? Gå nu væk, så jeg kan sætte det i vand for helvede, mand. Du tror jo, du styrer det her. Og lad Andreas begynde på options, ikke også? Ja, forresten YouTube, det er sgu Andreas. Super det er ham gaming, der har hostet den her server her. Det koster penge at join. Andreas, jeg har betalt 10k for at join. På grund af options, og så trykker super secret sessions. Ej, det er fandme klam. Ja. Så er det klam, du. Gå væk. Kan man godt have slået det fra igen? Ja, det kan man godt. Oh shit, hvor fanden står du mig ihjel, eller hvad? Fordi du står i vejen, når jeg går, mand. Du tror... Så skulle jeg ikke have min farm her, men jeg er til Andreas, jeg fikser altså lige den her vej her over til dig. Ikke? Ja, det er fint. Ja, men det er saven også, ikke? Den skal bare stikkes endnu. Hvad lavede du i går? Nej. Åh. Jeg sagde i går, ikke? Der flækker en pige. Ej, det havde jeg sagt. Flækker en mand. Jeg sagde jo, du er bøsse. I know it. Du flækker sådan en lille pige. Jeg flækkede faktisk en pige i går, for det var klokken over 12, Andreas. Ej, jeg flækkede sgu ikke en, jeg blev sgu flækket en. Blev du flækket en pige? Ja. Oh. Så er det her for det der af nu. Lippe. Lipsticks. Andreas, han har en creeper under hans hus. I want to kill it. Nej, jeg lader den springe. Sådan her. Ui. Springer sgu ikke noget vand i et spil. Ej, men man kan nemlig slå den op, din retarderede ting. Fuck, du er tæt på, jeg smadrer min egen far, man. Det var sgu også tæt på, at jeg fik damp der. Men jeg laver lige den vej der. Jeg er lige ved at gå lige over og hente noget... Hvad fanden er det, den hedder? Stonebrick. Hold kæft, jeg har meget Stonebrick, mand. Det ser hun også godt. Jeg håber, har du craften til at blive dit hus? Fuck dit hus, hvordan har du egentlig bygget så meget, Andreas? Hvor fanden har du smadret min pleasure plate? Slap nu, jeg er i gang med at fikse det, mand. Kom så fikse den lige til at starte med. Du fandme så mat, så det er lige til at grine af. Jeg skal også smadre dit hus, mand. Det er 2.000 blok TNT. Det gør du. Hvad fanden er det med, at jeg smadrer en blok, at du skal sætte 500 millioner TNT? Men så sætter jeg en blok TNT. Hvordan var det egentlig for TNT, vi bruger så kreativt, han? Jo, det gør nævner. Ja, han er jo så også. Hvorfor kom jeg nu med... Fordi... Jeg skulle ikke... Ja, fordi du var på kreativ. Det har jeg sgu da ikke.
Jo, hashtag don't lie, because I know what you're doing. What you're doing? What you... Hvad har jeg så gjort? Det er sgu lige meget. Ja, vi har det på video. Du er usynlig af det hele, og man kan ikke slå dig. Andreas, jeg låner lige den her. Jeg skulle også blive usynlig, ja. Selvom man ikke er kreativ. Man er også godt blive usynlig, og jeg røger ikke ud. Nej, du bliver smidt ud. Det ved jeg sgu ikke. Du røger ikke ud, men du bliver smidt ud. If you know what I mean. Du bliver sgu bandet. Shit, mand. Jamen, Minecraft er begyndt at fuck op, efter jeg kom til at trykke på de der super settings. Eller de der super secret. Jamen, det burde den sgu ikke, fordi du har jo ligesom... Fandme også nogle mærkelige settings, der. Jamen, fandme bruge dem. Nej. Nå, der er også en... der er også en setting, hvor du kunne, hvad det hedder, hvor du skærmen dog vendte om. Hvad fandme bruge det til? Men din skærm er også fedt. Det er sgu meget sjovt engang. Når man lige skal... Når man, det er sgu ligesom at være stiv. Det er sgu da næsten umuligt. Det er sgu lige meget. Fanden, jeg laver sgu bare en farm under mit hus, mand. Altså, jeg er da helt væk lige nu. Jeg kan fandme ikke finde ud af det her lort her. Er der ikke et fucking lige sted, hvor jeg kan sælge min fucking farm? Mange chunks, eller er level 20? Okay, det her, det kommer sgu ikke til at gå så godt. Hvad sker der? Der sker simpelthen det, at Bang han er bøsse. Ah, det har vi sgu ikke. Ja, det er fint nok, Anders. Ja, fanden. Jo. Anders, vil du have en seat? Jo. Ja, tak. Nej, tak. Ej, ja. Man skal jo ind i huset. Jeg har faktisk flere, hvis det er. Jeg har flere, hvor det kommer fra. Åh, jeg skal sgu også snart have noget... I nede i minen. Minen, you know. You know. Der tror jeg, jeg skal lave det i vand. No fucking... Det der er jo sgu lige her. Jamen, det er jo dejligt, hvis man kunne lave det i virkeligheden. I vand. Nå, men det var så episode 1, YouTube. Hey, vi lægger os lige til at sove. Ja. 3, 2, 1, lad os sove. Lidt. Vi lægger os til at sove. Jamen, vi ses, YouTube. Ja.